dig ind i Malmø, så falder jeg ikke noget. Ja, det er bedre. Kan ikke være, hvis I giver ham det. Jeg skal da ud igennem min mor. Uden min far. Han vil ikke have med. Nej, det kan jeg godt. Han vil hjælpe lige så snart, vi var kommet ind i forhold. Jeg får også stress af værst. Bare jeg tager en kvick. Ja, så jeg får lidt. Jeg skal ind med det samme, jeg kommer. Så skal jeg bare hjem. Jeg vil gerne hjem. Jeg kan heller ikke holde ud på rundt. Men alt er jo langsomt i år. Der er intet. Jo, der er nogle knopper her. Nogle røde knopper. Jo, der er knopper. Hun er tosset. Men der er fyldt med bier inde. Nej, ja. Jeg har også en masse planter i denne her. Det der var der. De to, tre var der. Alt andet har jeg sat. Jeg tror bare, de har spurgt alle naboerne, om de vil få folk. Men det er jo sten, der har været her. Alle de der sten, der ligger hele vejen ned, det er jo nogen, der har ligget her. Så er de jo bare brugt til at tage dem af, som langt nu sådan. Der kæmpe en.